En af de mest elskede bøger nogensinde. Udgivet i mere end 100 millioner eksemplarer. Det internationale fænomen bliver nu til en film. Den lille pige og profeten. Hov, tøs, kom tilbage, aflever. Hun er bare fuldkommen umulig at styre. Intet jeg siger eller gør trænger igennem til hende. Kan jeg høre en mus? Jeg får aldrig besøg her. Det ville ellers være dejligt at tale med nogen. Nå, Mustafa, straks forsager du optøjer i byen. Hvorfor fortsætter du med de forræderiske handlinger og oprørske taler? Jeg har kun talt kærligt. Det er intet andet end en opfordring til oprør. Hvad laver du deroppe? Jeg er deres fange. Min forbrydelse. Poesi. Lad mig fortælle dig en hemmelighed. Jeg er fløjet væk mange gange. Vi